fritid, der synger jeg, men jeg vil også gerne lave film ved siden af, eller jeg laver film i min fritid, og jeg vil gerne synge ved siden af også. Nu skal du høre. For det første, så skal du overveje, hvad du gerne vil være kendt inden for. Er det musik, vi snakker om? Er det tv, vi snakker om? Er det nyhedsindslag, vi snakker om? Eller er det film, vi snakker om? Hvad er det, vi snakker om? Overvej, hvad du gerne vil være kendt inden for. Og har du fundet det, du gerne vil være kendt inden for? Så køb på. Lad være med at give op. Lad være med at høre på folk, der kommer med de latterligste kommentarer. Bliv ved og bliv ved og bliv ved. Kæmp for det, du gerne vil være kendt inden for. Der er mange, der siger, jeg har nogle venner, eller jeg har nogle venner, som siger til mig, jeg skal ikke synge, jeg skal ikke lave film, jeg skal ikke gøre noget som helst. Jeg skal kun passe min skole og mit arbejde og mit familie. Men jeg vil gerne være kendt, men der er ikke noget, der kommer tilbage. Okay. For det første, så skal du aldrig nogensinde høre på dine venner eller veninder, der siger det der til dig. Har du viljen til at være kendt? Har du viljen til at synge? Har du viljen til at lave en film eller videoer? Har du viljen i det hele taget? Så gør det. Lad være med at høre på nogen. Gør det. Kæmp for hver eneste dag, der går. På hvem på YouTube? På hvem på din Facebook-profil? Har du din egen hjemmeside? Så få en dag. Alle de ting, du laver. Send det ud til dine venner, veninder. Send det ud til din familie. Bekendte. Send de ting ud til dem. Lad dem se, hvad du foretager i din fritid. Eller til dine kollegaer også. Send dem ud til dem. Send din musik ud til dem. Send din film ud til dem. Send din videoblog ud til dem. Send din nyhedsindslag ud til dem. Med hensyn til YouTube, hvordan vi kan på YouTube, hvordan mange mennesker kan komme til at se en video eller høre det sammen. For det første er det musik, vi snakker om. Put din sang ind på YouTube. Her er nogle billeder. Lav sådan en dia-show. Put den der. Angiv en tekst over video. Dit navn, dit efternavn. Og hvad sangen handler om. Gå ned i tekst. Skriv alt det, hvad sangen handler om. Hvad du siger i sangen. Hvor det er optaget. Hvilken program du har brugt til det. Skriv alt. Skriv alt det der. Er det fra Danmark, så skriv det fra Danmark. Skriv Danmark. Eller Danmark. Gør det noget. Overdriv med tingene. Overdriv. Lad være med at gøre det. På Facebook. Put din video på Facebook. Del med dine venner. De vil være delen på hver eneste dag, der går. Det er godt, at de synes, at det du laver, det var men ved du hvad? Kæmp for det. Er det, du gerne vil, så gør det. Så gør det. Der er ikke noget, der skal holde dig tilbage. Du skal ikke kigge tilbage. Du skal kigge frem. Her er nu og frem. Og jeg stoler på dig. Du kan sagtens være kendt. Hvad har de andre, som du ikke har? Hvad har jeg, som du ikke har? Eller hvad har du, som jeg ikke har? Viden er det, vi snakker om. Viden, det kan du sagtens anskaffe, hvis du har lyst til det. Hvis du har viljen til det. Jeg synes bare, det er forkert, at ens venner eller veninder, fætter, kusiner, tanter, onkler, at de siger, lad være med at gøre det. Bare lad være. De kommer bare med en grund, lad være. Men altså, de kommer ikke med en rigtig grund, hvor de siger, sådan.
lad os antage, at de siger det. Så skal du ikke høre på dem. Du skal bare blive ved. Kæmp. Har du en hjemmeside, så funderer os, eller opret en hjemmeside. Gå ind på noget, der hedder yoga.com eller on.com. Køb en hjemmeside. Det kan være, altså hjemmesiden kan bestå af dit navn og dit efternavn, .com, .dk, .org osv. Men jeg synes, du skulle gøre det til .com, når det er international. Derfor synes jeg personligt, start fra en ende af og kæmp. Lad være med at lytte til dine venner og veninder. Den der kommer med de dårligste kommentarer. Find nogle venner og veninder, der vil bakke dig op hele tiden. Find nogle venner, der siger, det der er wow, det er rigtig godt gjort. Du klarer det rigtig godt. Find sådan nogle venner. Find sådan nogle veninder. Og gør det. Der er nogen, der skal komme tilbage. Du kan sagtens blive kendt på YouTube. Du kan sagtens blive kendt på Google. Du kan sagtens blive kendt på Facebook. Du kan sagtens blive kendt på whatever. Altså. Spørgsmålet er ikke at være kendt. Spørgsmålet er, om man er villig til det, så skal man også gøre det. Ligesom jeg gør. Ja, jeg har haft nogle venner. Der har sagt, det du gør ikke. Altså, men ved du hvad? Op i røven. Jeg kæmper stadigvæk. Jeg gør det stadigvæk. Jeg er lige rigtig til det. Fordi jeg ved, de kommer op i røven et eller andet sted. Så er det noget i røven. Har du andre spørgsmål, er du meget velkommen til at gå på min hjemmeside, der hedder www.osan.com. Der kan du skrive til mig. Eventuelt skal du ringe til mig. Du kan gå ind på min Facebook-side. Du kan tilføje som ven. Så skriv til mig. Jeg har et kæmpe problem, hvor kan du hjælpe mig, kan du bakke mig op. Jeg vil gøre alt. Jeg vil give helt andet for at bakke op. Eller for at bakke jer op. Eller for at bakke jer op. Jeg vil give helt andet. Så med hensyn til at være kendt, det er meget nemt at være kendt. Det er faktisk ikke meget til. Og du vil og kæmper du, ved du hvad, så bliver du kendt i hele verden. Du bliver ikke kun kendt der, hvor du bor. Du bliver ikke kun kendt på Sjælland. Du bliver ikke kun kendt på Jylland. Du bliver ikke kun kendt på Fyn. Eller Europa, eller Asien, eller Mellemøsten, men hele verden til sidst ende. Derfor synes jeg bare personligt, lad være med at høre på dine venner, der siger de her ting til dig. Gå på Facebook, eller hvis du har Facebook, put alle de ting, du laver på en væg, så folk ved, hvad du laver i din fritid. Eller på din hjemmeside. Eller på YouTube. Eller på MySpace. Eller på Google. Gør alt. Men en ting skal du aldrig nogensinde gøre. Hør på de forkerte mennesker. Aldrig. Og andre spørgsmål, som sagt, så er du velkommen til at skrive til mig. Jeg er villig til at hjælpe dig. Og jeg vil altid være for dig, når du har brug for mig. Jeg håber, du fik mit svar. Og jeg håber, at det her vil hjælpe dig. Bare lidt. Bare hør lidt på mig. I stedet for at høre på de forkerte mennesker, og så give op. Og så sidde, hvor du sidder lige nu. De her skuespillere, du ser i tv, hvad har de, som du ikke har? Hvad har de, som de ikke har? Hvad har de? De her sanger, de her rapper, hvad har de, som de ikke har? Hvad har de ikke? Altså, hvad har de? Hvad har de, som de ikke har? Det eneste, de har, det er vilje. Og der er vilje, så er du den, der når længst.
Det var ikke for denne gang, og på min syn for os. Hej. Nu skal du høre. For det første, så skal du overveje, hvad du gerne vil være kendt inden for. Er det musik, vi snakker om? Er det tv, vi snakker om? Er det nyhedsindslag, vi snakker om? Eller er det film, vi snakker om? Hvad er det, vi snakker om? Overvej, hvad du gerne vil være kendt inden for. Og har du fundet det, du gerne vil være kendt inden for? Så køb på. Lad være med at give op. Lad være med at høre på folk, der kommer med de latterligste kommentarer. Bliv ved og bliv ved og bliv ved. Kæmp for det, du gerne vil være kendt inden for. Der er mange, der siger, jeg har nogle venner, eller jeg har nogle veninder, som siger til mig, jeg skal ikke synge. Jeg skal ikke lave film. Jeg skal ikke gøre noget som helst. Jeg skal kun passe min skole og mit arbejde og mit familie. Men jeg vil gerne være kendt. Men der er ikke noget, der kommer tilbage. Okay. For det første, så skal du aldrig nogensinde høre på dine venner eller veninder, der siger det der til dig. Har du viljen til at være kendt? Har du viljen til at synge? Har du viljen til at lave film eller videoer? Har du viljen i det hele taget? Så gør det. Lad være med at høre på nogen. Gør det. Kæmp for hver eneste dag, der går. Få det på YouTube. Få det på din Facebook-profil. Har du din egen hjemmeside, så få det der. Alle de ting, du laver. Send det ud til dine venner, veninder. Send det ud til din familie. Bekendte. Lad dem se, hvad du foretager i din fritid. Eller til dine kollegaer også. Send det ud til dem. Send din musik ud til dem. Send din film ud til dem. Send din videoblog ud til dem. Send din nyhedsindslag ud til dem. Med hensyn til YouTube, hvordan du kan blive kendt på YouTube, hvordan mange mennesker kan komme til at se din video eller høre din sang. For det første er det musik, vi snakker om. Put din sang ind på YouTube. Her er nogle billeder. Lav sådan en diashow. Put den der. Angiv din tekst over video. Dit navn, dit efternavn. Og hvad sangen handler om. Gå ned i tekst. Skriv alt det, hvad sangen handler om. Hvad du siger i sangen. Hvor det er optaget. Hvilket program du har brugt til det. Skriv alt. Skriv alt det der. Er det fra Danmark, så skriv det fra Danmark. Skriv Danmark. Gør noget. Overdriv med tingene. Overdriv. Lad være med at gøre. På Facebook. Put din video på Facebook. Del med dine venner. De vil være dele på hver eneste dag, der går. Det er godt, at de synes, at det du laver, det var. Men ved du hvad? Kæmp for det. Er det, du gerne vil, så gør det. Så gør det. Der er ikke noget, der skal holde dig tilbage. Du skal ikke kigge tilbage. Du skal kigge frem. Her er nu og frem. Og jeg stoler på dig. Du kan sagtens være kendt. Hvad har de andre, som du ikke har? Hvad har jeg, som du ikke har? Eller hvad har du, som jeg ikke har? Viden er den, vi snakker om.
ansigt, der siger det, så skal du ikke høre på det. Du skal bare blive ved. Kæmp. Har du en hjemmeside, så du det også, eller opret en hjemmeside. Gå nu på både Jona.com eller on.com. Køb en hjemmeside. Det kan være, altså hjemmesiden kan bestå af dit navn og dit efternavn, .com, .dk, .org osv. Men jeg synes, du skulle gøre det til .com. Derfor synes jeg personligt, start fra en ende af og kæmp. Lad være med at lytte til dine venner og veninder. Den der kommer med de dårligste kommentarer. Find nogle venner og veninder, der vil bakke dig op hele tiden. Find nogle venner, der siger, det der er rigtig, wow, det er rigtig godt gjort. Du klarer det rigtig godt. Find sådan nogle venner. Find sådan nogle veninder. Og gør det. Der er ingen, der skal komme tilbage. Du kan sagtens blive kendt på YouTube. Du kan sagtens blive kendt på Google. Du kan sagtens blive kendt på Facebook. Du kan sagtens blive kendt på whatever. Altså. Spørgsmålet er ikke at være kendt. Spørgsmålet er, om man er villig til det, så skal man også gøre det. Ligesom jeg gør. Ja, jeg har haft nogle venner. Der har sagt, det er jo gør ikke. Altså. Men ved du hvad? Op i røven. Jeg kæmper stadigvæk. Jeg gør det stadigvæk. Jeg er lige rigtig. Fordi jeg ved, de kommer op i røven et eller andet sted. Så er det noget i røven. Har du andre spørgsmål, er du meget velkommen til at gå på min hjemmeside, der hedder www.osa.com. Der kan du skrive til mig. Eventuelt skal du ringe til mig. Du kan gå ind på min Facebook-side. Du kan tilføje som ven. Så skriv til mig. Jeg har et kæmpe problem, hvor du kan hjælpe mig og bakke mig op. Jeg vil gøre alt. Jeg vil give helt gangen og bakke op. Så med hensyn til at være kendt, det er meget nemt at være kendt. Det er faktisk ikke meget til. Og du villig og kæmper du, ved du hvad, så bliver du kendt i hele verden. Du bliver ikke kun kendt der, hvor du bor. Du bliver ikke kun kendt på Sjælland. Du bliver ikke kun kendt på Jylland. Du bliver ikke kun kendt på Fyn. Eller Europa, eller Asien, eller Mellemøsten, men hele verden til sidst ende. Derfor synes jeg bare personligt, lad være med at høre på dine venner, der siger de her ting til dig. Gå på Facebook, eller hvis du har Facebook, put alle de ting, du laver på en væg, så folk ved, hvad du laver i din fritid. Eller på din hjemmeside. Eller på YouTube. Eller på MySpace. Eller på Google. Gør alt. Men en ting skal du aldrig nogensinde gøre. Hør på de forkerte mennesker. Aldrig. Og andre spørgsmål, som sagt, så er du velkommen til at skrive til mig. Jeg er villig til at hjælpe dig. Og jeg vil altid være for dig, når du har brug for mig. Jeg håber, du fik mit svar. Og jeg håber, at det her vil hjælpe dig. Bare lidt. Bare hør lidt på mig. I stedet for at høre på de forkerte mennesker, og så give op. Og så sidde, hvor du sidder lige nu. De her skuespillere, du ser i tv, hvad har de, som du ikke har? Hvad har de, som de ikke har? Hvad har de? De her sanger, de her rapper, hvad har de, som vi ikke har? Hvad har de, som vi ikke har? Det eneste, de har, det er viljen. Og er viljen, så er du den, der når længst.